4, 3, 2, 1, og... Sådan! What's up? Hvordan var første dag på slavegalejen? Hvad? Hvad så? Var det nederen? På gym? Ja! Var det fedt? Det var fedt. What? Ej, jeg har også haft travlt herhjemme. Jeg har spolet alle mine kassetbånd tilbage og sorteret kortspillet og... Hvad? Hallo? Hvad er det, der er så sjovt? Hvad er det? Majus, Majus. Jeg kan simpelthen ikke kontrære mig med at skrive, når du larmer sådan der. Vil du ikke godt gå ud? Skal du ordinere? Nej. Nej, nej. Det skal jeg ikke. Hvad så? Jeg skal lave lektier. Kan du ikke bare gå ud? Hvem er det, han skriver med? Hvad? Det var vist godt, jeg lavede det anti-Majus-program. Hvorfor er det, at jeg ikke kan have noget som helst for mig selv i det her hus? Hvad er det, du hele tiden laver med den der telefon? Jeg står og skriver med en. Hvem? Min kæreste. Har du fået en kæreste? Ja, jeg mødte hende på nettet. Hun hedder Julie, hun er mega lækker, og vi chatter sammen hele tiden, og vi har totalt god chemistry. Wait a minute. Hvad? Hun er for lækker. Hvad snakker hun om? Hende der, hun er for lækker. Jeg er da også lækker. Du lækker, men du er ikke så lækker. Hvad fanden er din pointe? Vi har totalt god kemi, og hun har faktisk... Det er en mand. Hold op. Det er en mand. Det er en catfish. En catfish? Det er en gammel, fed mand, der sidder og river sig i banditten. Nej, det er Julie, hun har faktisk lige bedt mig om at sende et... Hvad lavede du ude på toilettet? Jeg sendte et dick pic til hende. Det bad hun mig om. Oh my god. Hun er helt vild med min diller datter. Lige nu der sidder der en gammel mand og river sig i aben til et billede af din diller. Nej, det er sgu da totalt normalt. Alle på gym sender dick pic til hinanden. Det er helt standard. Det gør vi hele tiden. What? Hvad fanden er det for et sted? Det er bare gym. Gym? Jamen prøv at høre. Det der, det er en mand. Nej, hvor er du misundelig. Hvorfor er du så misundelig? Altså... Det siger du nu, men når du er blevet stodderens bøjtøj og ligger på alle fire med en lænke om halsen og ikke længere kan smage forskel på holiday dip og sæd, så vil du se situationens alvor. Nej, det er en hende. Så accepter udfordringen. Hvad for en udfordring? Lad os se, om det er en mand eller ej. Lad os tage med hende. Det kan jeg ikke. Jeg skal lave lektier, har jeg sagt. Lad være med det der. Det, hold op. Okay, så gør vi det. Så lad os rulle ud og finde hende. Jeg skal ikke køre bil. Det kan jeg da heller ikke. Kom nu, YOLO for helvede. Ja, så det skulle så være her, hun bor. Nu skal du ikke sige noget pinligt, vel? Gør jeg aldrig. Bare lad mig føre ordet. Hej, Julie. Hej, Julie. Hej. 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 Hej.